Velkommen til en dag på Den nye dag starter med en overlevering fra nattens sygeplejersker. Hvad der er sket de seneste 8 timer. Bagefter bliver vores 14 patienter fordelt mellem de 5-6 sygeplejersker, der er på arbejde i løbet af dagen. På det tværfaglige morgenmøde taler vi om alle patienterne. Hvordan har de det? Og hvad ønsker de at bruge deres dag til? Vores ledetråd er, at det skal blive en så god dag som muligt for hver enkelt patient. For livet har værdi til det aller sidste øjeblik, og det skal leves på allerbedste måde. På patientens præmisser, så vidt det er muligt. Det at være på hospice er et hospitalstilbud, hvor man skal henvises via sin læge. Opholdet er gratis. Omkring 20% af vores patienter bliver udskrevet igen, når de har fået det bedre. Vi har også tilbud til efterlevende, eksempelvis spiseklubber og vandreklubber. Pårørende er velkomne 24 timer i døgnet. Man kan også overnatte. Og har man kæledyr, kan de også være her efter aftale. Vores tværfaglighed og vores mange frivillige betyder, at vi har flere indgange til at skabe en god dag. Det kan fx være at lave en særlig ret, en patient har drømt om, en tur i spabadet, musik eller fysioterapi, justering af den medicinske behandling, en gåtur eller en tur til Knuthenborg, eller måske et hyggeligt spil banko. Så hvad kendetegner Svanevig Hospice? Vi tænker fællesskab, høj specialiseret faglighed samt tværfaglighed, humor og en vision om, at livet skal leves så godt som det er muligt, hver eneste dag.